Men så en aften kom en ubuden gæst ind på slottet og bad om ly for den voldsomme storm. Hun tilbød prinsen som gave en enkelt rose. Kvindens pjaltede udseende fik prinsen til at væmmes, og han viste hende bort. Hun advarede prinsen mod at dømme efter det ydre. For den sande skønhed findes i det indre. Da han igen viste hende bort, forvandlede den gamle kone sig. Og afslørede den smukkeste troldkvinde. Prinsen tryllede om tilgivelse, men det var for sent. For hun havde set, at hans hjerte var koldt. Som straf forvandlede hun ham til et hæsligt udyr. Og forheksede hans slot og alle, som boede der. Dage blev til år, og verden glemte prinsen og hans tjenestefolk. For troldkvinden havde udvisket et hvert minde om dem hos deres slægtninge og venner. Men rosen, hun havde tilbudt, var i virkeligheden en fortryllet rose. Kunne han lære at elske en anden og få kærligheden gengældt, inden rosens sidste blad faldt af, ville fortryllelsen blive hævet. Hvis ikke, ville han forblive et udyr for evigt. Som årene gik, blev han fortvivlet og mistede alt håb. For hvem kunne nogensinde elske et udyr?